og en god og grøn dag i skoven. Hej, mit navn er Rikke Svind, og jeg kommer fra det nye parti Moderne Grøn. Vi lægger hverken til højre eller til venstre, men lige i midten, så vi får det bedste fra to verdener. Nu vil jeg gerne fortælle jer lidt om vores ideologier og værdigrundlag. Og dig derhjemme i stuen, du undrer dig sikkert over, hvorfor vi har valgt at kalde os for Moderne Grøn. Det har vi, fordi vi gerne vil være med til at sætte fokus på den grønne energi og på miljøet. Det går ikke, det her. Det er simpelthen for kedeligt. Jeg er nødt til at vise dem, hvad vi mener. Hej, nu står vi her på Skive Handelsskoles parkeringsplads ved siden af en masse biler. Det er godt nok koldt, hva'? Og vi står her i dag for at påpege, at offentlige transportmidler burde være billigere. For hvis de var det, så var der måske kun halvt så mange biler på parkeringspladsen her i dag. Og biler, de forurener alt for meget. Vi ved jo alle sammen godt, at hvis vi ikke stopper med at køre rundt i de her små biler, så er der ikke nogen jord den 21. december. Det her, det kan jo godt blive en rigtig dyr fornøjelse, hvis du er over 18. Og derfor går vi Moderne Grøn ind for, at det skal være meget billigere at gå til tandlæge. For vi mener nemlig, at alle har ret til et godt smil. Nu. Ja, godmorgen. Godmorgen. Ja, vi skal have lidt matematik i dag. Vi skal høre lidt om det her. Hvad siger du, Ole? Vi kan ikke se noget. Nej, det er simpelthen også for dårligt. Vi skal simpelthen have en lærer mere i. Klokken den er nu 5 om morgenen, og jeg er stået op, fordi at vi skal ud og lave strandrensning. Og det er sådan noget, vi gør i vores parti for at redde miljøet og for at gå imod, at folk de smider så meget cigaretter over det hele. Ja, så det vil jeg gå ud og gøre. Ja, jeg er ude at gå en tur, og nu er jeg færdig med strandrensning, og det ser rigtig godt ud. Vi har fået klaret rigtig meget. Nej, undskyld, vil du godt lige lade være med det der? Er du klar over, at det der tyggegummi der, det bliver liggende der 1 million år endnu? Og fuglene bliver også kvalt i det. Ja, tak. Ja, søde pige. Undskyld, må jeg godt sige det? Der er en skraldespand derhenne, lige derhenne. Nej. Ja, hvis alle de var ligesom mig, så lige så gode som mig, vel og mærket, så er jeg sikker på, at verden det vil være meget bedre og renere sted at være. Tak for i dag. Og en god og grøn dag i skoven. Solen kigger ned fra oven. Det